Mit navn er Lasse. Jeg er værkfører her hos Smidtmann Odense. I dag vil vi vise jer, hvordan man skifter batteri i en nøgle på en F30. Allerede når man kommer i nærheden af bilen, så vil man typisk kunne se på infoskærmen, at det er tid til at skifte batteri. Et andet symptom kan også være, at nøglen synes svagt opfattende i forhold til distance, når du skal låse bilen op. Det vi skal bruge for at lave udskiftning af batteriet er egentlig mest i sig selv, nøglen i sig selv, klart et batteri, og så for nemheds skyld har vi lige taget en lille flad skruetrækker med. Første trin er reelt, at man lige tager den manuelle del af nøglen ud og stikker den ind i det lille hul, der er ved siden af der, hvor den er gemt. Lige giver den et lille tryk, så bagpladen her den lige popper op en gang. Piller den af ret nemt. Så tager vi skruetrækkeren og lige vipper det gamle batteri op. Sådan der. Så tager vi det nye batteri, plus og minus, og lægger stille og roligt ned i. Og erstatter det gamle. Tager bagpladen, sørger for at den lille flap her kommer ned og låser, og giver den et tryk, så den skal klikke. Og propper nøglen tilbage i hullet, og så er vi egentlig good to go. Batteriet vi har brugt til udskiftning er et uoriginalt Varta-batteri i OE-kvalitet. Vi kan selvfølgelig også godt skaffe eller få det originale batteri hjem, men et uoriginalt Varta-batteri koster cirka det halve. Batteriet vi har brugt i dag fungerer til de fleste F-modeller. Hvis din BMW eller Mini skal tunes, styles eller serviceres, så har vi markedets laveste priser både på timepris og reservedele. Så giv os gerne et kald eller skriv en mail, så vender vi tilbage til dig hurtigst muligt.